Jeg hedder Tobias Pretorius, og jeg er balletdanser og koreograf i Den Kongelige Ballet. I eventyret, hos Andersens eventyr, der skal prinsen jo finde en ægte prinsesse. Og så lige nu er jeg i gang med at finde ud af, hvordan en ægte prinsesse egentlig ser ud. Hvordan er en ægte prinsesse? Så jeg prøver at finde ud af forskellige bud. Ser hun mon sådan her ud? Eller ser hun sådan her ud? Eller sådan her? Eller sådan her ud? Hvordan ser en ægte prinsesse egentlig ud? Måske hun ser sådan her ud. Nu vil jeg gerne se jeres bud på, hvordan I synes, en ægte prinsesse ser ud. Hej hej.